til klokken blev 14. Jeg tror, jeg vil byde velkommen til det her introduktion til aktien af Odico, holdt i samarbejde med hos Anders Kapital. Hvis man har været lidt på så før, så har man jo nærmest kunne se Anders, der ikke rigtig kan komme ud af en hest, der står og ikke rigtig kan komme ud af startbåsen. Og det, hvis man har mødt ham tidligere, så ved man jo, at det er den energi, vi kan forvente i de kommende 20 minutter. Så det ser jeg i hvert fald frem til. Og ligesom en introduktion til aktien, hvor har Odico startet hen? Hvor er de på vej hen af, og hvordan ser fremtiden egentlig ud for Odico? Det er noget af det, vi i hvert fald håber at blive lidt klogere på her i de kommende 20 minutter. Alle har mulighed for via chatfeltet dernede at skrive spørgsmål, og så vil jeg stille Anders spørgsmål løbende igennem, eller hvor jeg lige finder et hul. Men Anders, jeg synes næsten, du skal komme i gang og få fortalt den her spændende historie. Jamen, tak skal du have. Jeg håber, at lyden den er okay. Det er ikke haft et stort lydtjek her, men det er vel okay. Ellers er der ikke nogen grund til, at jeg står her og kører en ene sale. Men den er perfekt. Tak for muligheden. Og jeg har simpelthen besluttet mig for, at udover at vi har 20 minutter, så vi kører lynhurtigt på. Vi bliver nødt til lige at have et par hurtige introduktionsslides til, hvad er det rent faktisk for et problem, vi i Odico adresserer og har adresseret. Odico er stiftet 2012, 17. april 2012, med idé om at revolutionere den globale byggebranche. Og den slide, som I ser på skærmen her, det er simpelthen et spørgsmål om, at grundideen har fra dag 1 stort set været, at vi vil tage og gøre brug af standard industrikomponenter, en industrirobot, som dem I normalt kender, som bygger biler. Og så gør den lige så omstillingsparat som en smed, som står i en gammel landsby, som eksempelvis kunne lave hestesko. Han har jo aldrig lavet to ens hestesko, han har lavet hundredvis af forskellige hestesko. Og sådan en industrirobot har aldrig lavet andet end fuldstændig den samme ting. Og der har ideen fra starten af været, at vi skulle få industrirobotter til at kunne lave et styks produktion lige så nemt, som hvis de lavede mange. Og hvorfor så den her? Ja, det er faktisk fordi, at det er præcis det, man har brug for i byggeriet. Og hvis man går ind og kigger på en byggeriet helt tilbage fra 95, jamen så viser alle analyser, at byggeriet stort set har stået stille i forhold til både den samlede økonomi, men også det vi sådan ligesom benchmarker os op imod fremstillingsindustrien. Og det gør, at der er et kæmpe behov i byggeriet for automation. Så det er faktisk det er sådan en helt overordnet tanke. Når man så går ind og kigger på byggeri generelt, så kan man sige, at der er en masse forskellige interessenter, når man bygger et hus. Det er en af de meget, meget store udfordringer, vi normalt kæmper med. Men der er sådan helt grundlæggende, og sådan har det været de sidste 100.000 år, hvis vi har skulle bygge noget som mennesker. Men sådan lidt handelshøjskoleagtigt sige, at der er tre værdiskabende vertikaler. Vi har helt grundlæggende brug for nogle materialer. Vi har brug for forarbejdning af materialer, og vi har brug for noget montage. Og det er, om man skal bygge en lærhytte i Afrika, eller om man skal bygge en skyskraber i Dubai. Og helt grundlæggende, så kan man sige, der hvor rigtig, rigtig meget af den kost, der går ind i byggeriet i dag, bliver brugt til, ja, det er sådan ligesom det, vi har kaldt den midterste vertikal. Det er den her forarbejdning. Det er også der, hvor Odicos direkte fokus er, og det er også der, hvor vi mener, at robotløsninger på kort bane og på kort sigt vil kunne gøre det største impact. Der er ingen tvivl om, at montagedelen, vi har et indirekte fokus, vi har applikationer, vi har også pipeline, vi har også forspørgseler på det, men det er vanskeligt at bevæge sig rundt på en byggeplads, hvis man ikke er menneske. Der er simpelthen nogle grundlæggende forudsætninger, som teknologisk ikke fuldstændig er løst endnu. Og inden for materialer, ja, der ligger et meget, meget stort fremstillingsmæssigt fokus i allerede nu at lave materialer i høj kvalitet og i stor skala. Så der er heller ikke sådan det, man kunne kalde low hanging fruits på godt dansk. Men der ligger så dog både en optimering i materialeforbruget ved at bruge robotter, og der ligger faktisk også på montagedelen, at vi kan reducere montagetiden betragteligt, hvis vi kan forarbejde materialerne på en mere intelligent måde. Så det er meget i det her spændingsfelt, at Odico ligger og opererer. I dag der har vi to positioner, sådan det vi næsten vil påstå skarpt positionerede forretningsenheder, som gør brug af den samme teknologi, men hvor outcomeet er meget forskelligt. Den ene enhed kalder vi robotløsninger, den anden kalder vi digital fabrikation. Og i vores digital fabrikation, der har vi igennem de sidste 8 år betjent industrien, nogle af verdens førende arkitekter blandt andet, men vi har faktisk også leveret en hel del komponenter til vindmølleindustrien og andre afledte industrier. Vi har igennem tiden lavet mere end 300 forskellige unikke projekter, alt sammen med et fokus om at gøre brug af robotteknologi. De opgaver, vi har løst, har ikke ville kunne løses på en almindelig normal vis. Selvfølgelig har man kunne det, hvis man har haft uendelig mange håndværksmæssige timer til rådighed. Men ved at bruge teknologi har vi kunne positionere os der og konkurrencemæssigt rent faktisk sende de her ydelser ud.
Vi har primært gjort det, selvfølgelig for at tjene en skilling, men det er også kun en skilling, men faktisk primært for som en del af en læringsrejse og for at brande os selv. Og den værdi, vi sådan har, når vi kommer ud i verden, der er måske ikke alle, der kender Skidmore, Owen & Merrill, men det er faktisk verdens største, en af verdens allerstørste tegnestuer. Vi lavede et projekt med dem sidste år i Chicago, og vi får faktisk fortløbende forspørgsler alene fra det ene projekt, hvor vi lavede en showcase derover. Så projektmæssigt er det bestemt ikke det største projekt, men det skaber awareness ude i den store verden. Den anden del af ODK, det vi kalder robotløsninger, jamen der har vi arbejdet på i 8 år at skabe en unik teknologiplatform, som kan skalere. Og der er ingen tvivl om, at helt fra starten var vi udmærket godt klar over, at det var den vej, vi skulle. Men det, vi har haft brugt årene på, det er, at vi har haft lavet forskellige unikke løsninger, leveret blandt andet både til vindmølleindustrien og bestemt også til byggeriet. Værd at nævne, det er særligt det, der er sket her i 2020, og Arkil, jeg skal komme tilbage til den sag, vi har haft løst der. Det er absolut et af de helt store potentialer. Hvis vi går ind og kigger på sådan den hurtige rejse i Rodico, vi brugte 2012 til 2017 på det, man kunne sådan traditionelt kalde en opstart. Vores primære fokus, det var på digital fabrikation, samtidig med, at vi ligesom udviklede den her softwareplatform, som kunne have et potentiale til altså det, man kunne kalde et repeterbart volumetal. Efter vores børsnotering i 2017 har vi sat fuld fokus på at få opbygget et stærkt softwareteam. Og i dag har vi 14 mand, som laver software. Vi har en mindre kontor i Indien, som vi meget vellykket har fået startet ganske flot op. Og vi ser virkelig nu outcomet af den satsning på det. Og vi har haft et fokus, som er skiftet, som man også kan se fra, at vi har faktisk nedtonet den her digitale fabrikation. Og vores forventninger til fremtiden, ja, det er også, og der er som ikke noget fuldstændig odiøst i det, men faktisk også tidligere udmeldt, ja, det er, at vi vil nedtone den digitale fabrikation. Og det vil faktisk ikke sige, vi vil egentlig forsøge på at holde omsætning, og faktisk også en lille stigende omsætning på vores digitale fabrikation. Men det vi gerne skulle nå frem til, det var, at vi havde de her robotløsninger, som kan skalere, og som vi kan sende et repeterbart produkt ud, uden nødvendigvis at gøre så meget. Det er sådan helt basalt set, det casen går på. Og hvad er det så, vi gerne vil have derud? Jamen, vi har en platformsteknologi, vi har et registreret varemærke på det, vi kalder Factory on the Fly. Og det er sådan en mobil platformsteknologi. Og i sin mest enkle krystalliserede form, jamen, så består det af en standardindustrirobot. I dag gør vi brug af ABB som leverandør, men der findes en 4-5-6 store internationale leverandører, og vi kan faktisk linke op til dem alle sammen. Hele det her koncept er bygget på, at det skal være nemt at håndtere, nemt at deployere ud på byggepladser, og vi har puttet det ind i en standard, i det her tilfælde en standard 20-fods container. Ligesom der, hvor de fleste af de oprindelige løsninger, de blev lavet i standard 20-fods container. Vi har så set et skift i, at vi er nået hen til et koncept, som er endnu mere mobilt med de her lidt mindre trailerløsninger. Og vi ser bestemt et marked for begge dele, også i forlås. De her robotter, de er altid udstyret med et eller andet form for værktøj. Et robotværktøj, det er i vores man skal sige, ingeniørverden, vi kalder det en andefaktor, som man kan se her. Men det er noget, som vi oftest selv står for at producere. Og vi har også I fremtiden overveje lidt at lade andre gøre det. Altså for eksempel, vi ved sådan nogen som Teradyne, altså som ejer Universal Robot her i Danmark. Jamen de har jo sådan set brugt lidt iPhone-modellen og simpelthen kastet vores teknologiske løsning, vores softwareplatform og så det her. Nu er det så ikke lige armen, det er armen, de leverer, men simpelthen lad andre lave de her end effectors og egentlig bruge og licensere ind og I dermed får jeg softwareplatform ud og tjener penge på det her, men at der er andre faktisk, og endnu flere personer, man kan jo lige pludselig at 1000 mennesker, der er ens udviklingsteam, sådan flosket sagt, er det noget, I overvejer? Ja, jeg forstår bestemt, hvad du mener, og der kan man sige, nu nævnte du jo både Teradyne og mange andre, og hvis vi endelig sådan, uden at drage yderligere sammenligninger, skal have en sammenligning, så har vi en sammenligning til Apple. Vi vil langt, langt hellere sælge vores software, ligesom Apple sælger det. Og uden sådan nu at skulle have nogen, så har jeg ikke noget i hele verden, jeg har betalt så meget for, som den software, der ligger på min iPhone. Jeg kan faktisk ikke købe iPhone software. Hvorfor kan jeg ikke det? Det er fordi, at Apple er ikke interesseret i at sælge deres software, medmindre jeg også køber en iPhone.
Og ODK har i øjeblikket en ret præcis strategi om, at vi skal ikke sælge vores software. Vi skal sælge løsninger, der giver mening for håndværkere, og en håndværker skal ikke selv ud og bikse med og hente vores software og måske købe en robot. Så det ultrakorte svar, det er nej. Det næste svar, det er, de her løsninger, Factory on the Fly, vi baserer dem på mest mulige standardiserede løsninger, og gør dem derved intelligente og anvendelige ved at lægge en interessant og smart softwareplatform nedover. Men udover det, altså udover Interfactoren, så har vi et arbejdsstation, og lige netop den næste slide, den skulle jeg så meget gerne vise den her softwareplatform. Og den softwareplatform i al sin enkelhed, og nu har jeg taget en hurtig slide med her, der viser det. Det vi gør på den her, det er baseret på, det kan være baseret på alt fra en tablet og så ting, der ligger over det. Men hvis vi skal introducere robotter helt ude i byggeriet, så skal de være nemmere at bruge, også for folk, der ikke nødvendigvis skal 6 eller 8 uger på kursus. Og det har vi lykkedes med ved at tage noget så simpelt som en iPad. Alle, stort set, alt fra meget dårligt bogligt uddannede håndværkere til ja, stort set alt, kan finde ud af at betjene de her robotter, vi har lanceret nu. Og vi tager en iPad, og så indsamler vi data på den. De får ikke lov helt grundlæggende, så tegner man selvfølgelig ikke alting, men man får lov at swipe sig igennem nogle simple valg. De her valg, dem sender vi til en sky, og fra en sky, der sender vi dem til en robot, og robotten er så i stand til at stå et eller andet sted i verden, så længe den ligesom er linket til iPad'en, og komme med det her output. Men ved så at gå igennem en sky, er vi så også i stand til at linke dels til support. Vi er faktisk også i stand til at fortælle dig præcis, hvornår du skal servicere dit anlæg. Vigtigt inden for byggeri er faktisk også, at vi kan linke til det, man kunne kalde CAD og særligt BIM-tegninger. Så når de her bygninger, i dag der bliver genereret umenneskeligt store mængder data, når man bygger et hus. Men kun meget, meget lidt af den data ender rent faktisk med at blive brugt i den bygbare proces. Det er alt sammen rigtig godt til at understøtte management tool og planlægningsværktøjer og fortælle om livscyklusanalyser og solindfald. Men lige så snart det kommer til det bebyggede, og man tager en tur på en dansk byggeplads, så ligger der 2D-tegninger alle steder. Og der kan den her teknologi være med til at omsætte hele den der enormt store mængde data, der allerede ligger der. Og vigtigst af alt, så er vi faktisk i stand til præcis at fortælle, hvad flow der kører igennem den her strøm af data. Så er vi faktisk også i stand til at introducere en ganske ny måde at betale for den her løsning. Jeg skal prøve at komme tilbage til det senere. Det, der gør det her interessant, man kan sige, at den her løsning, vi nu har lanceret, som I ser, jamen så baserer vi det på standard hardware, og så lægger vi det sammen i en eller anden mobil sammensætning, sådan så ting hurtigt kan flyttes. Behovene på byggepladserne, de er meget omskiftelige, og man kan sige, dels så ser vi selvfølgelig noget på mindre byggeri i Danmark, men der er jo absolut et meget, meget stort marked for at bygge større infrastrukturelle projekter rundt omkring i verden. Kendetegnene for dem alle, det er dog, at der er sjældent en byggeplads, der er i gang med den samme ting. Selv meget store projekter, så kan man måske holde på med den samme funktion i et par år eller tre, og så lukker man ned og flytter et andet sted hen. Så skal teknologien du, så skal den selvfølgelig nemt kunne sættes op, vi skal nemt i gang. Men vigtigst af alt, så skal det hele også nemt kunne håndteres. Vores softwareplatform har vi valgt at kalde Sculpture, og hvis vi lige kunne komme kort ind på, hvad det så er. Selve Sculpture er bygget som en platform bestående af tre hovedkomponenter. Vi har sådan en parametrisk geometrikerne, det lyder ganske flot, kan man sige, det er i hvert fald nogle flotte ord, men det er simpelthen et spørgsmål om at kunne genskabe geometri parametrisk. Det kan eksempelvis, som nævnt her, være en flise. Det kunne være smeden, som står i landsbyen. Hesteskoen er et rigtig godt eksempel. Den parametri, som angiver en hestesko. Hvor mange variabler kan man nå? Med hvor få variabler kan man nå en næsten uendelig mængde hestesko? Så har vi et modul i den her software, som vi kalder Canvas. Det er vores brugerflade, hvor vi ganske hurtigt kan omstille, kan man sige, en mængde af information, vi præsenterer slutbrugeren for. Og endelig, så en ting, det er at få indsamlet de her parametriske data og præsentere dem på en pæn måde. Men det sidste, det er et modul, vi kalder Craft. Og det modul, det omsætter den her indsamlede, genererede data til en robotbevægelse, så vi kan få robotten til at bevæge sig, kan man sige, baseret på håndværkerens input. Og lynhurtigt sætter robotten i gang med at lave den her, optimerede produkt, der så kommer ud af det. Altså den her canvas, det er vel egentlig her, hvor I rigtig kan gøre en forskel, ikke? Altså det er vel her, hvor man
hvor den ligesom bliver nem at bruge den her, ikke? Altså, det er præcis der, hvor, og det er præcis der, hvor man så kan man sige, til, hvis en robot, den, det er der, hvor man ligesom kan arbejde med forskellige niveauer af den her teknologi til at starte med. Og vi kan faktisk godt vælge kun at åbne for en begrænset mængde funktionaliteter til at starte med. Enten så kan det være i læringsøje med at sige, du får kun adgang til den her del. Eller også så kan vi rent faktisk gøre det i en betalingsøje med at sige, jamen du har valgt kun at kunne få sådan og sådan, jamen det er egentlig så også okay, kære kunde, jamen så lukker vi ned for de mere avancerede funktioner, for du skal naturligvis ikke betale for noget, der er så avanceret, som du ikke skal bruge alligevel. Og det åbner jo op for en række nye, meget interessante forretningsmodeller, set fra vores side. Se lynhurtigt videre. Hvad er så fokus? Jamen vores helt overordnede fokus, og nu har vi jo kun 20 minutter, jeg kunne have brugt 2,5 timer på at gå det her igennem, men helt overordnet er vores fremtidige fokus at få de her factory on the flies ud at køre. Og afledt af den her platformstanke og afledt af den her software-tanke, der er vi faktisk også i stand til at lave nogle webkonfigureringsværktøjer, hvor man simpelt kan gå ind på vores hjemmeside. Det kan man allerede i dag. Vi har blandt andet lanceret et produkt her i foråret, vi kalder Wellmate. I kan selv gå ind og prøve det bare for sjov, og der kan man gå ind og trække i nogle håndtag, taste nogle simple parametre, ikke? Og så kan man simpelthen selv generere en brønd til en regnvandsbrønd, eksempelvis til haven, med forskellige indløb og udløb. Men det interessante for os er, at det samme øjeblik, det her det genereret på hjemmesiden, så er vores robot reelt faktisk også programmeret. Det er det, vi ligesom kalder webkonfigurationer. Vi laver stadigvæk en hel del i vores digitale fabrikation, og større proceslinjer vil ikke sådan have vores direkte fokus, men vil have det, vi sådan kunne kalde en lavere strategisk vægt for os. Så har vi jo lavet en lille smule, vi har tit spurgt, hvor er vi så egentlig henne i forhold til, hvad har vi af konkurrenter? Og har vi konkurrenter? Ja, det har vi jo selvfølgelig. Der findes jo virksomheder rundt omkring i verden, som arbejder med at sætte robotter på byggepladser. Udover at det er en meget, meget, meget stor verden, vi er i, og en meget, meget stort beløb, der bliver brugt globalt på konstruktion generelt, ja, så er det også svært sådan ligesom at benchmarke sig selv op imod nogen. Men vi er da alene os selv bekendt, de eneste, som arbejder på sådan en designagnostisk platform, og at vi er de eneste, som er i stand til både at levere en software- og hardwareløsning. Vi er ikke i stand til at levere en hardwareløsning. Vi er ikke i stand til at levere en softwareløsning. Vi vil faktisk kun levere en software-hardwareløsning, da vi lige netop mener, det er det, der skal til for at give den her mere værdi, så vi kan være sikre på, at teknologien også kommer ud og bliver brugt. Tror du, det er en af forklaringerne på, at vi stadigvæk faktisk ikke ser så meget teknologi implementeret ud på byggepladserne? Det er, at mange har været inden centreret omkring en løsning eller omkring en software, ikke rigtig bundet tingene sammen. Der har i hvert fald været et meget, meget stort fokus på, at hvis man har kunne lave en eller anden generaliseret softwaremodel, som man forventeligt kunne se en bred anvendelse af, jamen så har der været sådan en eller anden på mange universiteter, som en eller anden overordnet idé om, at så kunne man godt få det ud at køre. Det her det er vores første produkt, vi lancerede. Der er ikke så meget her, men I kan se mere på vores hjemmeside omkring det. Men det er simpelthen basalt set en standard industrirobot, som er puttet ind i en trailer, hvor vi så simpelt med en iPad er i stand til at få den robot til at skære op til 14 cm granitfliser ultrapræcist, uden hverken støj eller støv. Og nu har vi jo ikke lang tid, men en lille afslutningsslide her. Hvad er det så godt, vi vil? Ja, vi vil godt tage det her factory on the fly koncept. Vi kommer til i fremtiden at kigge på det, man kunne kalde robot as a service. Det er lidt et buzzword, men ikke desto mindre, så er meget af det, vi ser og hører. Vi har, det er 2 måneder siden, vi lancerede den her platform. Vores seneste factory on the fly, som vi kalder Cut and Move. Vi har i de forgangne 2 måneder endt med at sælge 4 af de her robotter. Men vi er ikke til kun i tvivl om, at hvis vi lancerer det som robot as a service med de udfordringer, det så selvfølgelig også giver, at vi skal kaste os over det, ja, så vil den her barriere til at kunne komme ud på markedet med ny teknologi være lavere, da der sidder mange håndværkere rundt omkring på byggepladserne, som ikke er i stand til selv at træffe et valg om man vil investere eksempelvis 6 eller 7 eller 800.000 i industrirobotter, men man faktisk godt må råde over det at lease eller leje en ydelse ind i samme grad, som man eksempelvis tager vikar ind i stor stil. Så vi prøver at skubbe teknologien ud på byggepladserne, simpelthen ved at gå ud og vise dem. Det virker det her.
Ja, simpelthen, og så gå ud og sige, jamen, prøv at høre, det er egentlig okay, kære kunde, at du ikke kan lægge 800.000, 600.000 up front, men i og med, at vi ved, at der er en besparelse for dig, jamen, så betales blot as a service, så kommer vi ud, og der er det jo selvfølgelig et spørgsmål om, hvad er det for et niveau af service, der så skal følge med. Det simpleste, det er selvfølgelig, at de kommer og henter den hos os. Og den helt næste, den mest avancerede model, den forestiller jeg mig heller ikke, men det er jo selvfølgelig, at vi sender en Odico-mand med ud, som så kan stå og skære fliserne derude. Med det i mente, så har vi en forventning om, at vi i løbet af de næste 3-5 år har mindst 200 af de her rullende rundt ude i den store verden. Nu har vi brugt præcis 20 minutter. Så, ja, og jeg tror, skal vi lige slutte af med et spørgsmål, og det er der jo nok mange, der stiller, og det er jo klart, I har jo været ude og meddele, at I skal hente nogle penge i markedet. Jeg tror, spørgsmålet er til, er det til udrulningen af den her, er det til en salgsgenererende indsats? Hvad er det, de penge, de skal bruges til, som I skal ud og hente i markedet? Jamen, det er 100% at få styrket vores salg, accelereret den her proces med at få dem her i markedet. Det er absolut 100% der, vi er. Og vi har trukket den præcis dertil, hvor vi synes, vi skulle trække den, fordi vi havde et behov for at vise, at det her, vi har udviklet, rent faktisk også kan sælges. Der er egentlig ikke noget odiøst i, at sådan nogen som os kan udvikle teknologi, men der er noget ganske fantastisk i, at vi rent faktisk kan sælge det, vi har udviklet, hvis man sådan skulle være en lille smule. Så det er en salgsindsats, I er egentlig godt komfortabel med, I er ved at være færdig. Selvfølgelig kan den forbedres, jeres softwareplatform, men det er, at nu er der et produkt, nu skal det altså rulles ud over stepperne. Nu er der et produkt, og nu skal den her cut and move-enhed, den skal absolut afsted, og så skal vi have de næste factory on the fly-koncepter i en version 2, en version 3 og en version 4 rullet afsted. Kør forbi en dansk byggeplads og se, hvor mange træplader eller hvor meget spærtræ, der bliver skåret i stykker. Hvorfor er det ikke robotter, der gør det? Det er det, vi skal ud og kigge på. Jeg vil sige tak, Anders, for den her gennemgang, og der er som sagt mulighed for at gense det her webinar, eller hvis man ikke har fulgt med live på vores YouTube-kanal. Tak for den her gang. Du er velkommen.